Dronning Benediktes død. Sommer 1170. Kongsdommer Severian Duval stødte på blodig modstand under sin rejse til de noxmanniske adelsfamilier og måtte ofte løse konflikterne med kamp. Men en efter en besejrede han de genstridige og tvang dem til at lyde kongehuset under dronning Benedikte. Men da han ankom med den royale hær til adelsfamilien Caldieu, blev han lukket i baglandet. Og mens Severian måtte kæmpe til det yderste for at overleve, intensiverede kongehusets arveste fjende, adelsmanden Patin de Cachot, efter søgningen af dronning Benedikte. I foråret 1170 fandt han klippehulen i Ogierne, hvor dronningen skjulte sig med sine lykkeriddere. Klippehulen var for smalt til han kunne sende hæren ind, og derfor valgte de Cachot at belejre fjenden for at sulte dem ud. Under belejringen lykkedes det en af dronningens lykkeridder at undsluppe klippehulen og drage mod kongsdommer Severian for at hente hjælp. Men Severian lå stadig i desperat kamp mod Caldieu, og selvom han gjorde sit yderste og vandt det endelige slag, kom han for sent til at hjælpe dronningen. De Cachot havde udsultet Benedikte og hendes ridder i flere måneder, og til sidst befalede hun sit kaptajn at skære hendes pulsåre op. Det var bedre, at hun døde for egen hånd, end at blive udstillet på et skafot i Vanager. Kaptajnen adlød hende, og da hendes blod flød på klippegulvet, støttede lykkeridderne deres svær i eget bryst og døde ved hendes side. De havde kun ligget i 3 dage, da kongsdommer Severian ankom med den royale hær og jo Patin de Cachot tilbage til Vejheim.